man spiller sin telefon. Har du tæller? Har du højtaler? Nej. Har du højtaler? Men kan vi ikke kun holde en time? Jule. Hey. Oj. Der blev det skidt. Til dig som rejser på rejsekort. Hvis du skal videre mod bus eller tog, så tjek ind igen. Hvis din rejse slutter, så tjek ud. Fem minutter. Ja, du Copenhagen Airport. Toget kører ikke videre. Forlad venligst toget og husk at medbringe alle ejendele.